på vej til Sky Tower, et eller andet sted, hvor læreren siger, at man kan se 80 km. Hvis det vil ikke være klart vejr. Og man kan se en vulkan. En vulkan. Det bliver storslået. Så kan man også få lov til at skywalk, men det er mega dyrt. Er det det? Ja. Hvad koster det? $126. Hold da kæft. It's too much. Ja, pas på, ikke? Nå, så skal vi rigtig nok komme hinanden ud. Ej, hvor sejt. Ja. Den her kan så tage 28. Det vil godt have været flere. Faktisk skal være hele holdet. Ja, det er det. Det er faktisk rimelig langt op, hvis du ser. Nej, dem ser ikke sådan højt. Jeg tror ikke, jeg gør det. Ja, virkelig. Det er faktisk meget højt. 54. Holy holy holy. Der er svaret ud herfra. Der er sgu også en rimelig lejn her. Det er sgu ikke rigtigt, at jeg står på sådan et glas der. En lille smule af det er så overskud. Man kan ikke sige, at det er rigtig, rigtig langt. Man kan i hvert fald ikke se de 80 km der, som jeg reklamerer med. Så det er dag, at vi skal på Adventure Race rundt i Auckland by, tror jeg. Været ikke rigtig med os igen i dag. Men vi tager det i stive arm, og det er bare ud og i gang. Så kan vejret være lige meget. Er ikke, man siger. Der er ikke noget, der er dårligt vejr. Der er kun dårlig påklædning. Planen er senere, at vi går ud til Mount Eden, som er en død vulkan. Hvor man kan komme op og se ned i hullet og sådan noget. Der er bare græs i, men jeg er rimelig sikker på, at vi gør det. Bare for at komme lidt i gang og få noget motion. Så er vi altså på Adventure Race i Auckland på Freestream. Og vi har nogle svære spørgsmål, som vi skal rundt og finde. En af dem er, hvad betyder det der. Så skal vi til Mount Eden. I en død vulkan, som vi har brugt med. Vi tabte Adventure Racer. Det var ikke godt nok. Struggler eller timelapse, så skal man løbe for at indhente de andre. Bare godt nok. Man kan også se, at de ikke betaler lige så meget registreringsafgift dernede. Og der er også virkelig mange Brian-biler. Tag den sgu af kronet i dag hernede. Det er vel med overskuddet der.
toppen af Mount Eden. Fedt. Der er New Zealand en lille smule omgiftende. Så nu regner det igen. Det var helt fantastisk. Vi havde lige stillet alle sammen op til et billede, der skulle tages lederen der. Så tænkte vi, vi tager dronen. Og lige pludselig, så blev det her vulkan her, så blev det, den slet ikke noget værd. Så blev vi main attraction. Hvad mener vi det? Hvad kæft der var, der gik? Og kineser er altså bedre af dem. Selfie med os. Selfie med os. Det er vanvittigt. Nu er det godt. I morgen skal vi ud og sejle, så der kommer også en masse. Vi ses.